Og det er mere lystfiskeri, og det er søndag formiddag. Jeg sov lidt længere i dag, så jeg lige skulle se. Og det tog vel et kvarters tid, og så tog den gennemløberen. Og der blæser en lidt kraftig vind i dag, men det gør ikke noget. Og se lige her en flot fisk igen. Og det er mere lystfiskeri, og det er søjet, og det er søndag formiddag. Og det er gennemløber. Sådan ser det ud, og der er gråt, og der er fint. Og sådan skal det bare være. Knæk og bræk til alle. Ikke for Petersen. Og kan jeg få dem til at hugge, så kan du også få dem til at hugge. Så kan alle få dem til at hugge. Knæk og bræk. Og det er så en god blanding her søndag. Den her, den blev lige snuppet 2 minutter efter på powerbait. Og det er selvfølgelig Sunshine Yellow med garlic, med hvidløg. Og cirka 2,5 meters dybde. Og så er trekrog, det er en størrelse 14, kære venner. En størrelse 14 trekrog. Altså en lille trekrog. Og her kommer fisken. Og igen en flot en til rygeovnen. Sådan. Og det er igen mjølsløsfiskeri, det er søjet, og det er søndag formiddag. Knæk og bræk til alle. Og kan jeg fange dem både på gennemløber og på powerbait, så kan I også fange dem.